Hej. Hej. Ja. Vi er ret sent inde i gamet. Vi er sådan 2-3 minutter. ja, plus minus. Og vi spiller ultra hardcore sammen med Tang. Jo, ja, det er mig. Ja, og det er sådan totalt uprofessionelt lige nu, fordi du er sådan... Jeg er den eneste, der optager han. Så jeg kan smide dem op, når jeg vil, faktisk. ja. Tak, følger du hun i kanal. Hvor er du? Ja, jeg har grad 3 og minus 3 og det der. Så okay. Jeg har fået 4 stykker rå kylling. Jeg bager herovre. Jeg har noget sten til dig. Åh, luksus. Har du nogle tools? Ja, her. Bro, jeg kaster noget sten til dig. Fuck, hvor lægs. Og jeg lige nogle træer. Jeg har faktisk glemt at have en cola. Jeg glemte at have en cola. Okay, vi skal bare lige have nogle æbler. Så vi ikke bliver noget mine. Ja, vi går bare til angreb, hvis vi ser nogen i år. Jeg håber ikke, de er tæt på. Nå nej, Bia skulle da bestemt koordinaten, har han ikke? Jo. Pis. Jamen, så er det godt, vi har 20 startet. det siger vi ikke videre. Yes. Er det et æble, jeg ser? Det er ikke et æble, jeg skuer. Ja, jeg mangler mad. Jamen, jeg har noget. Ja, det ved vi som godt, Bia. Og der er ret mørkt nu, det ved jeg godt. Jeg kan overhovedet ikke pp, når jeg filmer. Det ved jeg også godt. Men altså nu er det ikke de sværeste teams, jeg er imod. Ej, det er også godt. Skal vi lige lave nogle fences, så vi kan strippe? Åh, der er et æble! Mit! Ha! Nå, jeg laver lige en furnace. Ja, godt. Og så starter jeg bare med at cooke noget mad. Jeg skulle til at cooke det med et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Åh, det er godt. Jeg mangler lidt mad. Bagefter skal vi bare lige på madhånd, når vi har fundet en kæve eller lignende. Du. Og teamsene, det er Nuxer og... Nuxer handler om kæreste, by the way. Ej, just kidding. Nuxer og Be the DJ, a.k.a. Johannes Lyk ting. Så er det Cytex og Osten, og så Maja Tang. Nej. Og Maja Tang, vi plejer ved ærkefjender, men altså... bare en lille smule. Men, jo, det er vi stadig. Ja. Ah, kun lidt. Jeg tager lige et stykke mad. Ja, du lige får to. Ja. Tak. Ej, jeg vil ikke spise nu. Jeg skal ikke spise det. Nå, så kan jeg Jeg har brug for det. Havde du stingsvær til mig, eller? Nej, jeg har ikke lavet et sæt. Jeg crafter bare til dig, så. Ja. Jeg er bare i gang med at hugge en masse træ, så vi kan få en masse. Ja, jeg crafter en masse tools, så. Jeg crafter 2 stone pickaxes til mig ekstra, fordi... Nu er der en, der ringer. Vi er tilbage igen. De får lige det hele op med at ringe mig op, og jeg er ikke på ved ikke forstyrres. Det har jeg faktisk lige glemt igen. Det skal jeg lige på. Ja, det magter jeg ikke. Fordi så skal jeg ud i FL. Så skal jeg stoppe optagelsen. Okay. Nu skal jeg lige spørge, om de skriver... skriver I, når der er gået 20 minutter? Eller skal jeg selv klippe i det, eller hvad? For det magter jeg altså ikke. Jamen, du kan bare køre noget en, hvis det er. I en! En helt ultra hardcore. Mhm. Okay. Nå, ja, jeg skal ikke skrive det. Nu kommer jeg til at skrive en hoe. Skrive du bare? What? Okay. Den er altid vigtig. Ja, ja, altså en hoe, det... Altså, et hoe. Nej, du bare, mand. Jeg har masser af wood. Jeg har snart 2 stik logs. Ja, det er godt. Så har vi masser. Skal vi så ikke bare gå ned og mine? Jo. Så får jeg lige smeltet nogle charcoal, så vi får noget lys. Så skal vi se. Bang. Jeg går lige af, at de beslutter hele tiden. Altså det er fordi mig og Tang, vi sådan... Når vi spiller Faction, så var det inde... Sidst var det inde på... Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad fanden hedder den? Er ikke Martin, Officers Fort. Nå ja, Officers Fort, ja. Ja, hvor vi sådan finder. Og hvor han hackede alt det der, og det var fungeret. Nej, jeg kan også sgu ikke. Ja, det gjorde din bror i hvert fald, det ved jeg. Ja. Yeah. Altså Benja, han beskyttede jer hele tiden. Der er et æble! Mit æble! Jeg har også et æble. Ja, nu har jeg 2. Og skulle du have et svær, eller? Jeg har et svær. Ja, det er godt. Jeg har 2. Ja, den største hacker derinde, der er jo krælle 1-1 motherfucking 20. Ja. Så det er bare mig, der ikke hacker. Så tager jeg outsider. Mhm. Så lad os da håbe, at I er mindst gør det, fordi ellers skal jeg bruge fucking lang tid på at redigere. Jeg bruger Windows Smooth Maker. Det er godt, jeg ikke filmer, så kan jeg bruge mit X-Ray. Ja. Tror du, der sker noget ved at bruge det? Ja, altså, jeg optager jo, så der vil ske noget.
Pis. Du skal bare gøre det uden at folk ved det. Ja. Bare lige klip der, hvor jeg siger det. jeg ved med folk, de sidder sådan nu. Tag en x-ray! Du kan få mandet fra x-ray'er. Tag en x-ray'er. Kom, nu går vi ned og miner. Hej! Jeg mister liv. Okay, jeg er fucked. Hvor blev du af? Jeg er nede i en cave. Jeg bor mig selv inde. Ja, okay. Ja. Du finder bare mig i gang. Jeg er nede i en cave, jeg mistede du der liv. Nu må du ikke efterlade mig, vel? Du må nemlig mindst blive for at underholde mig, hvis det er, ikke? Fordi jeg gider sgu ikke op til alene. Nå, kom. Nå, nej, du er god. Jeg er langt nede i minen. Prøv lige video talks det for at bokke mig hen til for at se dig. Giv mig dine koordinater. X-126. Okay, jeg skriver. Nej, du skal sgu ikke skrive det. Der er en witch, der er en witch. 126, ja, og hvad sæt den? Det vil sige den her vej. 126, og sæt det 899. Ja, det er faktisk herhenne jo. Gik du ned i minet? Jamen, jeg faldt ned i en cave. Okay. Så løb jeg bare ned til lava. Jeg tror, der er diamonds alt muligt. Har du fundet diamonds? Men der er en witch lige ude foran mig. Snap. Det er ikke godt. Overhovedet. Det er ikke godt. Sig det bare. Mm-hmm. Jeg kan se dit navn. Jeg kommer nu, skat. Eller hvad du gerne vil kaldes. Ja, tak. Heldigvis har jeg en masse torches. Fordi du skal se, nu må jeg ikke miste. Det er første gang, jeg spiller OC. Og det er første gang, han spiller. Jeg siger bare, pas på, at der er sygt mange maps. Du skal aldrig tale til Benja. Det er ikke meningen. Er det en vane? Det er en vane. Shit, man. Der var mange, undskyld, sådan pigeskrig der, men jeg mangler cola. Det er derfor, jeg er sådan mega... Den der witch kan ikke bare fuck af. Jeg tager det bagfra, hvis du forstår sådan en vane. Ja. Jeg griner, hvis vi bare får poison væk, til at gå ned på et halvt liv. Ja, nu dør jeg. Jeg er poison. Og jeg har fundet diamond. No way, seriøst? Okay. Jeg har fundet diamond. Hvor lang tid har du lige... Der er to hekse. Nej, løb. Så bur der inden, knægt. Du skal bare bur derinde nu. Nu skal jeg beskytte dig, okay? Jeg er din far, hvis du husker det. Du må ikke dø, vel? Du må ikke dø. Jamen, jeg har fundet dia. Jamen, du må ikke dø. Du får bare, vi skal lade armer til dig. Nej, ja, det er lige, hvor det gør. Snap, der er bare din stomin der. Prøv at se, oppe i den der tab, jeg er helt rød. Ja, du er helt betalt. Vi skal have fundet guldknægt. Vi går bare ned og flytte mig hele dagen. Ja. Sådan i to episoder, I går. Hey, kan er det bedtvok ned til... shit, min mistede et halvliv. Fundet guld. Jeg har fundet guldknægt. Det er et sindssygt team, vi har her, altså det er... Ja. Det er første gang, vi spiller det jo. Det må man godt sige. Jeg har fundet guld i hvert fald, så lad os nu se, om jeg kan gøre sådan her. Et skeletshot, og jeg er død. Ja, så må du bare bruge dig inden, okay? Jeg er lige over dig. Der er guld lige over dig også. Har du fundet diamant? Ja, der er vist 8 stykker, tror jeg. Det der er vist 8 stykker, så kan du få liv igen. Var det liv? Ej, ikke. Var det liv? Var det fedt? Pas på, der er en cave. Ja, okay, jeg er lige nede i dig. Der er sådan bag. Ja, jeg er lige over dig. Okay, du skal bare blive stående, hvor du er. Ja, nej, det er den der zombie der. Du skal passe på, den ikke. Der er du. Get up! Kom op! Ja, tak. Dernede, der lige her under mig næsten, der er diamonds. Dernede, der er sådan en cave. Ikke sure, du? Nej. Du ved der, jeg var dernede ved en witch. Ja. Så jeg bare, der var diamonds, og så løb jeg bare rundt. Spår du? Der er en witch. Jeg griner. Kan jeg vide, er der golden heads, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg spår bag dig. Bag mig. Jeg bare... Jeg skal bare passe vildt meget på nu. Der var simpelthen den border der. Jeg tror lige, jeg lyser op der. Gør lige sådan her. Okay, nu skal du være klar til at bare løbe. Ja. Zombie, jeg får du inden. Shit happens!
Shit happens. Okay, jeg kan se dig. Jeg skal nok dræbe dem. Jeg beskytter dig overalt på jorden. Okay, det er dernede, der er diamonds. Hernede af. Okay, okay, kom lige herop. Vi skal lige have købt noget iron, så får jeg lige diamonds. Har du fået iron, eller? Ja. Okay, kom herop. Har der været nogen her? Åh, oh, nej. Nej, det er mig. Okay, jeg har set diamonds. Fuck man. Held for, vi mener bare en diamond bær for begge to for det der også. Ja, ja, ja. Okay, jeg blokker lige af her, mens... Bare lyser over på det hele. Okay, okay, jeg lægger lige noget. Au, au, au! Oh, så slår du dig! Wow, fuck! Var det godt, det her? Ja, jeg tror næsten når til en episode. Tag en iron, tag en iron. Så du har fået den der cure hardware. Okay, nu tager du den, og så giver du bare mig pickaxen. Så går jeg derned. Så går jeg først op til, hvad hedder det, guld. Okay. Ja. Jeg laver din pickaxe, så kan du gå op om min gold. Ja. Oh, fuck. Har du noget iron? Ja, nej. Jeg kan godt give det noget. Kan jeg få noget iron? Ja. Okay, nu skal jeg bare, ja, jeg har. Nej, der er ikke guld. Fuck. We fucked, dude. Totalt fucked. Jamen, der er i hvert fald noget andet her. Jeg prøver lige at gå derud. Prøv lige at lyse op her. Så gør sådan her. Vi er vilde, mand. Vi er vilde. Jeg gør i hvert fald ned til diamanten lige for et... achievement. Okay. Så der, okay. Kan vi lige gøre noget? Pas på, du ikke går foran mig. Gør det sådan her. Jeg blokker lige. Ja, det er ordentligt. Jeg er en creeper deroppe, så det skal vi nok lige passe lidt på med. Sådan der, okay. Så kan vi vel godt gå den vej. Pas på, du må ikke hoppe ned eller noget. Der er en spider, fuck. Det er egentlig bad. Den er fandme bad. Vi er totalt bad boys. Hvis vi dør i første episode, ikke? Det er faktisk ret lidt pinligt. Okay, ikke min alle diamond. Ja, jeg går ned til den. Kom. Jeg skal have nogle diamond. Jeg vil have achievement. Ja. Jeg vil have den første, jeg fandt den. Jeg ved, om der er mange. Okay, jeg blokker lige af her til at fjerne lidt lava. Så blokker jeg lige af her. Okay, kan jeg lige få den der iron pickaxe? Ja. Jeg skal lige være sikker her. Der sker ingenting. Okay, vi skal bare blokke af alle steder. Her. Ja, vi skal totalt bare. Så bagefter går vi ned og stripminer. Hele vejen. Okay, der er en witch, der er en witch. Blok af, blok af. Oh shit, jeg var hjemme til endelig liv. Oh. Fik du det? Ja. Åh, oh, hvor er jeg heldig. Okay, det tager den bare. Okay, okay, vi skal lige have blokket af her. Jeg har 5 stykker guld også. Der er mange der. Ja. Okay, okay. Okay, ikke træ, ikke træ, det brænder. Nu skal vi lige, jeg tager lige noget guld her. Øj, mor, ikke lige se noget. Du ser ikke. Okay, gutter, det er faktisk ret hardcore, vi er her. Jeg skal lige pisse nu. Penis. Oh, damn. Jeg gør det sådan her. Oh, shit, mand. Okay, du tager bare de første nu. Okay, mit tur. Mit tur. Ja. Mit tur. Ekstra totalt. Hvor mange fik du? Jeg fik 5. Jeg har en. GG. GG. Jeg kræfter bare lige en pickaxe, og så har vi været til en tjerne table. Ja. Og der er en. Shit. Lige okay. Ved siden af mig. Okay, du får bare jernpickaxen, så tager jeg den. Jeg har to diger, jeg har to diger. Har du to? Kræft et svært, så hvis du har to. Nu har jeg 4. Hvor mange har du? Jeg har pickaxen. Er det ikke lidt dumt at lave et sort? Nej, du skal jo, altså, du har jo 4 gange. Ja. Så det laver svært, og så har vi til en charme table stadigvæk. Har jeg som se? Ja. Kan du ikke lige bare sådan beskytte mig lige? Jo, nej, du skal have nå, okay. Selvfølgelig. Har du noget mad? Ja, jeg har 3 stykker. Det er nok noget af det, vi skal gå ud efter. Men kan farme, hvis det er jo, altså. Ja.
Så vi farmer okay, skal vi ikke bare gå i gang med at strippe mig? Skal vi gøre det sådan... Vi skal alligevel to lærlinger ned, så jeg gør lige her. Ja. Altså bare lige ud her. Og så kan du krabbe sådan af mig her. Jeg tager lige lidt redstone. Det ja, kommer måske til at bruge. Mm. Du får bare lige halvdelen af tortisene også. Åh, oh, tak. Så kan du minus siden af mig der. Okay, jeg sørger lige for at lyse alt. Jeg prøver lige. Ja, præcis, præcis. Så der er ingen mulighed for at spawne mobs. Okay, jeg går lige op og tager den her furnace, hvis vi nu ikke kommer tilbage. Ja. Åh, oh, shit, der var lave der. Der er jern derovre, det går nok efter. Ja, det gør der. Jeg er der lige, du har 52. Ja, det giver absolut ingen mening, at jeg har 52%. Vi har ikke særlig meget mad, har vi? Jeg har 2 stykker selv. Og så får jeg med mig at løbe. Jeg er sprint. Oh, ja. Hvor er du? Jeg er gået videre min. Pas på, der er lava til sidst lige nu. Ja, jeg kan godt se det. Gør det sådan her. Bare så, hvis du slår mig en gang, så er det færdig. Vi skal se, der er ikke noget specielt derovre, så der kan vi godt tage noget af det her. Jeg tjekker lige, om der er noget her. Skal vi bare mine den vej i stedet for? Bare sådan her. Kommer du med? Ja. Sæt. Okay. Så lad os burse inden her. Kom. Gør det sådan, så der ikke kommer nogen. Så lukker vi bare bag os. Ja. Sæt lige en torch. Okay, du miner bare ved siden af mig. Du miner bare nok. Bare, jeg skal nok. Så min ved siden af mig der. Ja. Jeg går lige 2 hen, så vi får. Ja. Fuck, vi er jo heldige. Og de andre har bare 100% liv. Det ville være så godt, hvis vi vandt. Ja. Ej, nu skal vi bare lige tænke på over den første episode. Kan du ikke lige kigge, hvor lang tid der er gået på Skype? For sådan så den cirka der. 19 minutter. Nå, jeg er gået 23 eller sådan noget, så kan jeg nok begynde at stoppe. Ja, ja. Yes, og der er ikke noget... Altså, det er sådan en lille test alligevel, det her, sådan for bier. Du skal passe på det, før jeg hvis du finder en cape, så er det bare væk. Blok den af, så kommer jeg. Ja. Hvad er det, så? 11 guld. Min han ikke guld. Okay, jeg crafter en flere torches. Bare sådan. Jeg har en furnace på os der. 28 guld, ingen æbler. Nu begynder jeg at tro, vi ikke sviger. Altså, 2 sekunder efter. The band har meget spoken. Det er også godt. Ja. Ingen... timer. Come on, hvis der ikke er nogen timer, så er det ikke sjovt. Ah, oh, dang it. Altså, skal vi bare sige her? I ja. Do! Nå, okay, så siger vi... ja, okay, det er så en episode, så tilbage i næste episode igen.